Godmorgen, min skat. Godmorgen, dejligste kæreste. Har du sovet godt? Det kan jeg tro, jeg har. Jeg vil bare lige sige, at du lavede faktisk en grammatisk fejl der. Nå? Det er dig, der er den dejligste kæreste. Stop! Ej, jeg elsker dig bare så højt. Jeg elsker dig højere. Jeg elsker dig højst. Ej, stop, min skat. Okay, prøv at høre her. Når jeg kigger på dig, ja, så får jeg bare lyst til at synge. Shine bright like a diamond. Okay, okay. Jeg har bare lige et spørgsmål til dig. Ja. Er du en magnet? Nej. Det er fordi, jeg føler mig super tiltrukket af dig nemlig, så jeg tænkte, at du var en magnet. Er du en brandmand? Nej. For du er smoking hot. Stop nu. Hvis jeg var en kat, så ville jeg bruge alle mine 9 liv med dig. Hvad? Man plejer jo at sige, at en kat har 9 liv. Men de har jo kun 1. Jamen, det er bare noget, man siger jo. Nej, se lige, Mika! En sky formet som et hjerte! Wow! Det ser jo skæbnen, min elskede. For altid. For altid. Kan du ikke lige lægge armen rundt om mig? Hvorfor? Det er fordi, jeg skal finde en story. No. Så det bliver lidt mere romantisk, ikke? Ja. Ja, sådan. Hej alle sammen. I dag har Mika og jeg bare hygget en masse. Vi har holdt date night, og nu ligger vi bare putter her i sengen og har det bare super dejligt. Vi vil bare sige godnat herfra. Godnat. Kys til alle sammen. Så. Og du kan dansen? Ja, det tror jeg. Okay, super. Så gør vi. Okay. Og husk at smile og sidde og sådan noget. Altså, hvorfor har du skruet ned på det her? Jeg har ikke gjort noget. Er du klar? Bare se med. Ping, ping, ping. Nej. Ping, ping, ping. Okay. Ja. 3, 2, 1. Ping, ping, ping. Girls, girls, girls. Glitter, glitter, glitter. Twirl, twirl, twirls. Together. For ever. Nej, for 7-17. Du skal tage... Altså, sådan her, ikke? Nå. Vi skal holde i hånden. Ja, okay. Vi tager den igen. Godt så. Vi sletter lige. Går ikke så godt, hva'? Men altså, jeg kender jo ikke den her dans. Nu er du klar. Okay, ping, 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 ping. Girls, girls, girls. Best friends. Vi kom lige for sent ind på den sidste, synes jeg. Vi filmer ikke. Nå, kan vi ikke kysse? Bare fordi den ikke filmer. Jeg synes lige, vi skal tage den igen i hvert fald. Ping, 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 ping. Girls, girls, girls. Glitter, glitter, glitter. Best friends. Hvad? Tusind tak for, at jeg måtte komme forbi. Det er da mega hyggeligt. Wow. Hvordan har I det så? I ser i hvert fald lige så forelsket ud som for 5 måneder siden. Jamen, vi har det jo faktisk bare så godt. Ja. Jeg har faktisk ikke lyst til at være sammen med andre end bare hinanden. Jeg elsker dig så højt. Jeg elsker dig. Det er da sådan lidt akavet, når jeg sådan sidder her, hva'? Nå, men hvad skal vi så lave i dag? Jamen, vi har jo egentlig bestilt middag for 2, og efterfølgende spa-ophold, så vi smutter jo faktisk lige her om lidt, ikke? Hvad? Jeg er jo lige kommet. Jeg troede, vi skulle lave noget sammen. Jeg tror bare, vi har indset, at vi må prioritere vores forhold højere end venner. Det er jo det, der er vigtigst her i livet på en eller anden måde. Hold da op. Jamen, så siger jeg da tak for den her gang i hvert fald. Så siger jeg spring over, min tur igen, uno, og færdig. Jeg vandt. Nej, du snød så meget. Jeg håber ikke, du ser os lige nu. Jeg snød overhovedet ikke. Jo, du gjorde. Hvornår har jeg snydt? Du skal ikke snakke til mig sådan der, det gider jeg ikke det der. Altså Mika, det er jo bare et spil, slap nu af. Bare et spil? Altså, ja. Du græd i sidste uge, da du tabte din partners. Nej, jeg gjorde ikke. Jo, du gjorde. Du overdrev så meget. Nice move, men så prøver jeg da bare min splitter. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boom, baby! Du fortjener mig overhovedet ikke. Ej, okay, græder du? Ej, men skal det er okay. Skal jeg ikke røre med mig lige nu? Du fortjener ikke at vinde. Okay. Jeg gider ikke mere.
Skål. Skål. Går det godt egentlig? Jamen det går faktisk ikke særlig godt for at være helt ærlig. Min kæreste har vendt mig ryggen. Har du prøvet at vende ham om, eller hvad? Hvad? Det var bare en joke. Ja. Det er da super nederen. Mega nederen. Ja, det er sygt nederen. Han svarer slet ikke på mine beskeder, bare iskold. Men har du prøvet med en kop varm kakao, eller en varmepude, eller et eller andet, så han kan tøse lidt op? Hvorfor griner I? Ej, selvfølgelig. Ej, det er ikke noget. Vi skal nok stoppe. Ja, vi stopper nu. Det er virkelig synd for dig. Vi er her selvfølgelig for dig. I dag er virkelig en speciel dag for os, og en milepæl for vores forhold. Og i anledning af vores 4 år og 3 måneders dag, har jeg skrevet et lille digt til dig. Okay, tak. Er du klar? Ja. 4 år og 3 måneder. Vores kærlighed har blomstret. Et bånd så stærkt og ømt. Intet kan rive itu. I dag fejrer vi vores unikke tid. En ny hund til dig. Vores kærlighed spreder sig vidt. Vores kærlighed er evig. Intet kan den forstyrre. Wow, tak min skat. Det var virkelig smukt. Tak. Hvad var det, du sagde med en ny hund til dig? Jamen nu skal du se. Du har slet ikke lagt mærke til, hvad der er været herunder. Hvad? Nej! Ja, en lille hundevalg til dig! Nej! Ja. Har du seriøst købt en hundevalg til mig? Ja. Hej! Tak, hvor er du sød! Hej! Er han ikke så? På grund af, vi har 4 år og 3 måneders dag. Ja, præcis! Wow! Du skal hedde Baloo. Nej, jeg synes, han skal hedde Ken. Jesper. Kim. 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 Med dig i chokolade og kager til. Au! Ej, jeg troede virkelig, du ville glemme den store dag. Nej, selvfølgelig ikke. Tillykke med din fætter Jonas' fødselsdag. Ja, tak mand. Og du har købt en gave til mig. Selvfølgelig har jeg det. Det er jo ikke hver dag, din fætter har fødselsdag, vel? Nej, men det er jo faktisk en gang om måneden, fordi jeg har 12 fætre jo. Nå ja. Ja, okay. Men altså, åbn nu gaven, ikke? Ja, okay. Værsgo. Nej, det er løgn, det er løgn. Er det, hvad jeg tror, det er? Det tror jeg måske. Mika! Nej! Ej, det er de solbriller, jeg har ønsket mig i seriøst 2 uger. Hvor er du sød! Tak! Selvfølgelig. Tillykke endnu en gang med dine fætter. Ja, tak. Wow, du ser også virkelig godt ud. Nå, hyggeligt. Hvordan går det med jer? Jamen, jeg er faktisk begyndt på studie. Og ja, det er virkelig nice. Hvornår er du begyndt på studie? Det gjorde jeg her i sidste uge. What? Den havde jeg da slet ikke fanget, når man tillykke. Tak. Okay, vent lige et øjeblik. Vidste du ikke, at din kæreste er startet på studie? Nej, den havde jeg faktisk ikke lige fanget. Det tror jeg ikke lige, vi har fået snakket om, nej. Nå, men hvad er det, du laver, Jasmin? Jamen, jeg holder faktisk sabbatår, og her om et par uger, så rejser jeg mod Asien i 3 måneder. Så det bliver mega spændende. Wow, det lyder mega spændende. Og hvad skal du? Det har du da slet ikke sagt. What? Har jeg glemt at sige det til dig? Ja, det tror jeg. Lyder det ikke nice? Jo, mega nice. Yeah. Ja? Ja. Okay, Nå, men hvordan har din bedstefar det? Har han fået det bedre? Ah, ikke super godt. Det har jeg faktisk heller ikke sagt til dig, Jasmin. Men bedstefar Ole, han kommer på plejehjem. Bedstefar Ole? Ja. Han hedder da Sten og bor i Australien. Nej, han hedder Ole og bor i Danmark. What? Nå. Den havde jeg slet ikke lige. Vent lige. Hvad med dig egentlig? Har du nogen bedsteforældre? Ja, jeg har en mormor. Ja? Ja. Nice. På Bornholm. Altså, ja. Hvorfor ved I ikke de her ting om hinanden? Ja, men det er jo det, altså man lærer hele tiden nye ting om hinanden, ikke? Jo, det gør man virkelig. Nå, er der nogen, der skal have nogle nødder? Nødder, min skat? Nej, jeg kan ikke tåle nødder faktisk. Alt hæver op på mig. Ja, så det kan jeg faktisk ikke tåle. What? Ej, det er simpelthen løgn. Mika? Mm. Kan du ikke lige slukke lyset? Nej, jeg har ligget her i 10 minutter. Du har lige lagt dig. Ja, men det er fordi, jeg slukkede lyset i går. Så det er din tur. Ja, men du ligger tættest på, og du har også lige lagt dig. Ej, Mika, kom nu. Bare lige gør den her ene tjeneste for mig, please. Den her ene tjeneste? Hvad med alt det andet, jeg har lavet i dag? Alt det andet, du har lavet i dag? Du har ligget på TikTok hele dagen, mens jeg har ryddet op. Fint.
så gør jeg det. Ej, du skal ikke gøre det, hvis du bliver så sur. Altså, så skal jeg nok gøre det. Hvad? Du har lige bedt mig om det. Ja, det... Ja, det var din tur. Nu gør jeg det i hvert fald ikke. Altså, nu gør du det. Jeg gider ikke. Altså, jeg kan godt sove med tændt lys. Jamen, det kan jeg også sagtens så. Så gør vi det. Ej, hvor er det typisk dig, det der. Godnat. Ej, du skal ikke skuffe den. Det laver ridser i gulvet. Nej, det gør jo ikke. Jo, vi skal bare bære den. Bare bære sammen med mig. Den skal ned på soveværelset, ikke? Jo. Ja. Nej, så skal kom du lige... nu, bær. Nej, du skal lige løfte den op til mig, jo. Prøv at løfte den op til mig. Jamen, det gør jeg. Jeg er ikke den vej. Der kan jeg jo ikke tage under. Løft! Nej, du skal løfte den op. Løft. Nej, ikke den vej. Hvis du løfter den op sådan her, så kan jeg komme under. Ja, ja, sådan yes. Her. Super. Ja, fint. Så tager jeg op. Au! Ej. Ej, tag dig lige sammen. Hey, shit, hvad laver du? Nej. Jeg bærer alene lige nu. Nej. Tag nu fat i den. Jeg har fat. Jeg gør ikke noget. Hold til fat. Du klemmer min hånd. Du klemmer min hånd. Jeg klemmer ikke din hånd. Au. Jeg bløder. Du bløder ikke. Nej, men det er tæt på. 3, 2, 1. Løft. Au. Det er så typisk dig. Stop! Du er så fjollet, du er. Seriøst. I er simpelthen så søde sammen. Nej. Vent lige et øjeblik. Vi er ikke sammen. Vi venner. Kun venner. Ja. I ser ud til at være meget gode venner. Jamen, det er også det eneste, vi er. Bare venner. Ja. Okay. Har I prøvet at date? I er jo sammen hver dag, hvor I kender hinanden ud og ind. Nej. Mig og Mika har aldrig nogensinde glemt det. Ikke Mika? Jo. Føj, jeg fik næsten kvalme der. Oh. Yeah, right. Bare venner. Ja. Hvem er hende der? Bare en, jeg er gået på efterskole med. Hvorfor følger du stadig hende? Fordi vi var venner på efterskole. Ja. Kan du ikke lige unfollow hende? Unfollow hende? Mener du det? Ja, selvfølgelig. Hvorfor? Du bad da også mig om at unfollow nogle drenge sidste uge. Ja, men det var jo ikke nogen, du havde gået på efterskole med. Nej, præcis. Du kender hende der. Jeg kender ikke de andre. Der er meget lille chance for, at jeg nogensinde kommer til at møde dem. Wow. Du overdrevet jaloux. Du er. Sille fra efterskole. Hej Sille, håber du har det godt. Hvad? Jasmin. Står du seriøst og kigger mine beskeder igennem nu? Hvorfor har du skrevet til din veninde fra efterskole? Prøv at høre. Jeg spurgte bare, hvordan hun havde det. Ja, det kan jeg da se. Hun har været igennem en svær periode. Mika, lad nu være. Jeg ved godt, du har været utro. Utro? Ja. Hvad snakker du om? Du har været utro med din efterskoleveninde. Du er fuldstændig sindssygt. Det kunne jeg aldrig finde på. Hvad det er så? Altså, Mika, din kæmpe løgner. Løgner? Ja, gå ind og blokere hende. Skal jeg blokere hende? Ja, gå ind og blokere hende. Fint. Du er simpelthen for vild, Jasmin. Så er vi venner igen.